Hey, oh, hvad fanden er du på? Er det crack, ecstasy, hashis eller blow? GHB, mescaline eller rødvin, yeah. Eller er du bare tynden, der sluger nervemedicin? Yeah. Come on. Han stresser hårdt fra sit 9-5, for fristempler ud og tager direkte hjem. Åbner hoveddøren og går direkte hen til en god flaske rødvin fra 98. Så er der ham her, lad os bare kalde ham Per. Hasoman, der altid kan puffe et gram mere. Sådan har han været lige siden han var 18. Han slam sur bong, spiller PS hele natten. Naboen er chef, psykolog på en institution for folk, der syger roen. Sjovt nok må han selv sluge en pille eller to for at stresse ned og finde den indre ro. Nede på gaden kører en taxi forbi med fire VIP's. De blæser væk på fantasy. De fester på alle de cool steder. Det er alt sammen crystal coke og samme rullesedler. Så hey, oh, hvad fanden er du på? Er det crack, ecstasy, hashis eller flow? GHB, mescaline eller rødvin? Eller er du bare typen, der sluger nervemedicin? Jeg sagde, hey, oh, hvad fanden er du på? Er det crack, ecstasy, hashis eller flow? GHB, mescaline eller rødvin? Eller er du bare typen, der sluger nervemedicin? Jeg sagde, ej, så er der Mo fra Vesterbro. Hans krop kører på dope og i værste fald metadon. Han styrter rundt på gaden, forstyrrer freden. For uden sin fix kan han ikke styre sin vrede. Og så er der Vicky, en halv gammel hippie, der tog for mange trips i the good old 60's. Hun er blevet clean og har det fint. Ja, så længe hun er nok i sin nervemedicin. Og nede på bænken, der finder du Benson, der fylder sig med alt og høj på procenten. Der bistands klienten Brian Jensen, som har været på speed lige siden han var 15. Og ude på landet er I ikke en skid bedre. I lige så langt ud som alle andre steder. Og man skal være sej for feste med, for her tager de stof, for de bedøver deres heste med. Hey, oh, hvad fanden er du på? Er det crack, ecstasy, hashis eller flow? GHB, mescaline eller rødvin? Eller er du bare typen, der sluger nervemedicin? Jeg sagde, hey, oh, hvad fanden er du på? Er det crack, ecstasy, hashis eller flow? GHB, mescaline eller rødvin? Eller er du bare typen, der sluger nervemedicin? Yeah. Men sådan kunne jeg blive ved. Der er masser af eksempler på os moderne mennesker og vores tendenser, vores abstinenser, vores sammen, vores længsler. Skabt i en tid, hvor der ingen, der venter. Rettere sagt, en tid, der gør os til klienter. Selv du ser patienter på medicamenter. Men det må være det hele værd, sådan Oprah siger, at vi er de lykkeligste folkefærd. Hey, oh, hvad fanden er du på? Er det crack, ecstasy, hashis eller flow? GHB, mescaline eller rødvin? Eller er du bare typen, der sluger nervemedicin? Jeg sagde, hey, oh, hvad fanden er du på? Er det crack, ecstasy, hashis eller flow? GHB, mescaline eller rødvin? Eller er du bare typen, der sluger nervemedicin? Jeg sagde, er det crack, ecstasy, hashis eller flow? Jeg er også dig, jeg ved du også er på noget. Sig mig hvad du prøver. Sig mig hvad du prøver. Er det crack, ecstasy, hashis eller flow?